Jeg tror ikke på politisk parti. Det jeg tror på er det jeg kan lide. Det er Den 14. april blev vinderne af dette års plakatkonkurrence om børns rettigheder fundet. 200 flotte plakater skulle dyste om første, anden og tredje pladsen i de to alderskategorier 10-14 år og 15-18 år. Go me back into my stately home, lazing on a sunny. Dommerkomiteen overrakte priserne til dette års vindere. Tredjepladsen i kategorien 10-14 år gik til Billedskolen fra Langå. Tredjepladsen i kategorien 15-18 år gik til Albertslund Billedskole. Andenpladsen i kategorien 15-18 år gik til Ejsbjerghus Efterskole. Og andenpladsen i kategorien 10-14 år gik til Broagerskole. Førstepladsen i kategorien 10-14 år vandt friskolen Østerlars fra Gudhjem på Bornholm, mens det var Ishøj Ungdomsskole, der løb med førstepladsen for de store børn. Det må da være sjovt at være voksen. Hvorfor hænger de med nævet? De må gøre som de vil. Der er ingen der siger at de skal børste tænder eller vaske deres hænder eller sove klokken 9. Men de skal på arbejde i 100 millioner år. De skal på arbejde. Næste plakatkonkurrence skydes i gang den 20. november på Børnekonventionens fødselsdag. Alle børn i alderen 10-18 år kan være med.